Og så trykker man dem lige godt flade. Ja. Og så kører man sådan der med fingrene. Ja. Og laver det sådan stille og roligt til en rund kugle. Som gerne skulle være, ja, så blev det til en UFO. Kære Solrød og omegn. Rigtig hjertelig velkommen til episode 2 i Positiv Lokalt Glemt. Klokken er lidt over 7, og jeg står lige og er ved at pakke tasken til dagens optagelser. Og i dag skal vi jo heldigvis indenfor. Det var jo en kold fornøjelse sidste gang, hvor jeg var ude og vinterbade. Og må jeg bare lige sige tusind tak for al den gode respons, I har givet på det første afsnit. Det er jeg virkelig taknemmelig over. Så tusind tak for det. I dag skal vi som sagt indenfor, og faktisk skal vi så meget indenfor, at det bliver ret varmt på sin måde, fordi vi skal ned og møde Jens, som er bager nede i det lille køkken. Jens har været i faget i mere end 40 år, og ved altså godt, hvordan man slår et godt brød op, så at sige. Jens laver mange sjove videoer, laver mange, hvor han synger og laver sjov ballade. Og det har fået ham til at gå viral flere gange. Og jeg er interesseret i at høre, hvordan han har håndteret det positive, der har fulgt med, men også de negative kommentarer. Så lad os tage ned og snakke med Jens, og så pakker jeg lige færdig her. Altså kommet til Lille Skensved, og det er her, det lille køkken ligger, når vi skal ind og møde Jens. Kom. Hej Jens. Hej. Velkommen. Kom ind i varmen, var kommet. Det var sammen så let. Jamen, vi er kommet indenfor i køkkenet, eller i bageriet hos det lille køkken her i Lille Skensved, og Jens er fuld gang med at lave kanelsnore, fordi det er jo et produktivt køkken. Jeg tog fat i Jens, fordi at Jens jo laver mange sjove videoer, hvor han både synger og nærmest danser på de sociale medier, især Facebook. Og Jens har en meget positiv tilgang til kommentarer, især dem, der måske er mindre positive. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at snakke med Jens om. Så skal vi ikke bare tage en lille snak om det, Jens? Det kunne du tro, og som sagt, så laver jeg jo rigtig mange videoer. Det har jeg faktisk gjort nu i en 4-5 år. Og det tog jeg rigtig overhånd, da jeg jo kom en tur i Romkugle Gate, hvad skal man sige, hvor at jeg jo kom til at lave en bitte fejl i en af mine videoer, som jo var reelt nok, og som der selvfølgelig var en forbruger, som var hurtig nok til lige at gøre levnedsmiddelskontrollen opmærksom på. Og så siger jeg selvfølgelig undskyld for det. Og så tog Ekstrabladet lige en lille tur fat om det. Og så skal jeg da lige love for, at min popularitet og min, hvad skal man sige, interesse for mine videoer, den steg ganske meget. Ja, fordi jeg synes, det er jo interessant det her med, fordi at hvis man bliver meldt til Fødevarestyrelsen, så kan man måske godt blive lidt sur og tænke, nu stamper jeg lidt i gulvet og raser på hele verden. Men det gjorde du jo i virkeligheden ikke, Jens. Du formåede jo i virkeligheden at lave noget positivt ud af det. Altså er det sådan din generelle tilgang til livet og til sådan de her negative kommentarer, der kommer? Altså jeg må erkende, hvad skal man sige, negative kommentarer har jeg som sådan ikke noget imod, hvis de bare er skrevet i et ordentligt sprog. Det altafgørende for mig er jo, at vi skriver ordentligt til hinanden. At vi er uenige om alting, det synes jeg jo bare gør verden meget mere spændende. Men hvad skal man sige, lad os nu snakke i et ordentligt sprog. Lad os prøve at se, om ikke man kan se noget positivt i det, der bliver lavet. I stedet for bare hele tiden at sidde og kigge efter fejl. Hvad skal man sige, man må selvfølgelig gerne, og det er jo ikke fordi, jeg ikke tåler, at folk de påpeger de fejl, jeg laver, fordi hvad skal man sige, det er jo den eneste måde, jeg kan rette dem på. Men hvis bare folk vil gøre det i en pæn og en ordentlig tone, og med det formål jo selvfølgelig at hjælpe mig med at blive bedre. Men har det fået dig til at ændre noget sådan i de videoer, du har lavet efterfølgende? Tænker du over, hvad du ved, så du ikke ender i noget lignende? Eller? Altså det er jo helt klart, at hvad skal man sige, kvæg man er blevet en lille bitte smule populær. Men så er der selvfølgelig også kommet rigtig mange flere med. Og derfor så, altså ting som for mig er logisk,
det er ikke logisk for alle. Altså sådan noget som er det her med, at vi vasker hænder flere gange i løbet af en dag, hvad skal man sige, der er en årsag til, at vi ikke går med handsker, fordi det er umuligt i produktionen at arbejde med handsker. Jamen sådan nogle ting, hvad skal man sige, tænker jeg rigtig, rigtig meget over. Og hvis vi lige skal spole tiden sådan tilbage, fordi at, som sagt, så har du været i bagerfaget i mere end 40 år, så du har jo oplevet lidt af hver, kan man sige. Altså lige til at forstå, fordi det er jo et hårdt arbejde, altså det er jo fysisk hårdt, og du skal tidligt op, altså det er jo nærmest, det er jo et natarbejde, og du har jo faktisk næsten fyreaften nu, selvom at det er tidligt om morgenen her. Hvordan har det været positivt for dig igennem alle de år? Altså mit helt kæmpe store fordel, det er, at jeg har sovehjert. Mm-hmm. Jeg kan både sove på forskud, og jeg kan sove på bagskud. Mm-hmm. Jeg kan sove på hovedbanegården i myldretiden, hvad skal man sige, med 27 tog kørende frem og tilbage. Når jeg ligger mig på hovedpuden, så går der 10 sekunder, så sover jeg som sten. Og så vågner jeg cirka 5-10 minutter før, at mit vækkeur det ringer, fordi jeg har sådan et indre ur. Jens, du har lagt klar til romkugler her, og jeg har fået forklæde på, og jeg har vasket fingre, og vi begge to har vasket fingre, og vi er nu klar. Du har 2 forskellige romkugledej her, og du påstår, at det er 2 forskellige. Ja, altså jeg må blankt erkende, at efter romkugleskandalen, så har jeg jo af flere omgange jo lavet nogen med rigtig rom i. Ja. Nu har jeg her 2 forskellige portioner, og du kan godt lige inden vi skal til at lave kugler, jo så lige prøve ad, og så se om du kan smage forskel, så sørger jeg for at... Så den ene er med rigtig rom, og den anden er uden med rom? Nej, hvad skal man sige, den er med romessens, og det er sjovt med det, fordi at jeg elsker jo selvfølgelig at undersøge tingene. Det viser sig faktisk, at hvis man bruger den rigtig billige rom, så er det faktisk billigere end romessens. Okay. Så romessens er faktisk dyrere end hvad skal man sige, hvis du tog en Hansens slaverom og ville bruge den i stedet for. Ja. Den kan du faktisk få billigere end vores romessens den koster. Okay. Men den der så er i den med det rigtige rom, det er jo så den her karskaloise rom, som jeg har smagt på et par gange. Der må jeg blankt erkende, at når man drikker rommen ren, så det er kun for mandfolk, ikke? Ja. Så nu er jeg lidt spændt på at se, om du ligesom kan fornemme, om hvorfor en af dem, der er den stærke, og hvorfor en af dem, der er den svage. Altså den her har i hvert fald klar romsmag, men det burde de jo begge to her, kan man sige. Men altså jeg tror måske allerede, jeg har en idé om, hvad det er, fordi rom kan godt give sådan lidt sådan bagers på tungen, hvor det sådan lige prikker lidt. Ja. Men nu prøver jeg lige den her, og så ser om vi... Der er i hvert fald ingen tvivl om, det smager godt, og det er lækkert, og det er frisk og så videre, men altså mit bud er helt klart, at den her er med rigtig rom, og det er fordi, at jeg synes, den sådan kilder bagers på tungen. Ja, og det er også fuldstændig korrekt. Ja. Nu inden vi går i gang med at trille dem, så skal jeg lige have dem der ud i pølser og have dem positioneret, så vi tager lige en af de her sådan, berømte tv-pauser, og så kommer vi tilbage lige om... Hvor jeg også vasker hænder, fordi nu har jeg jo stået... Nu har du stået med dem op i dit ansigt, så skal sige, derfor så er det selvfølgelig klart, at vi skal lige have vasket dine hænder, og så skal du nok få lov til at prøve at lave rigtige kugler, ikke? Du er da jo rullet ud, Jens, så du er allerede i gang med kuglerne her. Altså, når man skal lave romkugler, så er det selvfølgelig utrolig vigtigt, at de bliver runde. Og grunden til, at vi laver de her og sætter dem på papir og ikke smider dem direkte ned i krymmel, som vi vil gøre med de almindelige, altså dem uden ægte rom i, det er jo, dem her skal vi have rullet i chokolade også. Mm-hmm. Så fat i en, og så eller 2 selvfølgelig, vi har 2 hænder, ikke? Og så trykker man dem lige godt flade. Ja. Og så kører man sådan der med fingrene, og laver det sådan stille og roligt til en rund kugle, som gerne skulle være, så blev det til en UFO. Du skal ligesom have fingrene sådan ind, og så klemme sammen. Ja. Sådan at du ikke laver... Det er stadigvæk UFO'er. Der er noget... Det er altså... der er noget man tror, det er så utroligt nemt at lave en rund kugle. Men Jens, der er jo ingen tvivl om, der er noget erfaring her. Du har jo arbejdet rigtig mange timer, og du har også fortalt, at i perioder, der arbejder du rigtig meget, og arbejder meget af gangen osv. Ja. Det kan jo godt være negativt for nogen at give noget stressrelateret, men det har du aldrig oplevet. Aldrig, hvad skal man sige. Men det tror jeg, det er simpelthen fordi, jeg fokuserer kun på at være glad. Ja. Og hvis man kan komme dertil i sit liv, og hvordan man kommer derhen til, jamen hvis jeg vidste at kunne lære andre det, så tror jeg, at kunne blive coach. Ja. Fordi, hvad skal man sige, det vigtige i mit liv, det er, at jeg skal være glad. Ja. Alle de mennesker, som hvad skal man sige, bidrager til min glæde,
jamen dem gider jeg være sammen med. Ja. Og dem, som hvad skal man sige, på en eller anden måde forsøger at trække mig ned, dem vil jeg rigtig, rigtig gerne flytte mig fra. Ja. Fordi, eller også så vil jeg gerne prøve at snakke med dem, og så sige, men hvorfor er det egentlig, at du synes, dit liv det skal være så træls? Hvis det er noget, du kan gøre noget ved, så gør noget ved det. Hvis du ikke kan gøre noget ved det, jamen så lad ved med at gå og bruge energi på at være sur, tvær og misundelig på alle mulige andre. Alle mulige andre, som har opnået et eller andet, har højst sandsynligt gjort noget for at opnå det. Så hvis du vil opnå noget, jamen så gør du det også. Ja. Altså, og jeg har jo lige nu arbejdet 3 måneder i træk, uden nogen fridage. Og hvad skal man sige, jamen for mig betyder det ingenting, fordi mit arbejde, det er lige så meget min hobby. Og hvad skal man sige, jeg elsker jo virkelig at være bager. Også fordi det her med, jamen, punkt 1, bare noget så simpelt som romkugler. Når jeg kører dejen, så er jeg jo nødt til at smage på den. Altså fordi romkugler er jo lavet af alle resterne fra i går af. Og derfor så, hvad skal man sige, ved man jo aldrig lige helt, hvordan den smager. Hvor meget kakao skal der i, hvor meget rom skal der i, skal der lige lidt himbemarmelade i, for at vi rammer den rigtige smag. Og derfor så er man jo nødt til at smage på det. Og hvad skal man sige, når vi laver brød, jamen så kører vi dejen i dag, og så bager vi brødet i morgen, og så kan vi også se resultatet. Altså, og er der noget, jeg elsker, så er det jo mit signaturbrød. Ja. Og det her med, at hvad skal man sige, dejen er kørt i går, resultatet er der i dag. Jeg kan skære i det, jeg kan smage på det. Hvad skal man sige, man skal ikke vente ret længe. Og så kan man så sige, at jeg skal lige lave lidt om. Og så glæder jeg mig jo helt vildt til at komme på arbejde i morgen. Fordi, hvad skal man sige, jamen, nu skal jeg jo ind og prøve at lave lidt om, så jeg kan lave det endnu bedre. Yes. Sådan at drivkraften er hele tiden det her med at lave tingene en lille bitte smule bedre, end det var i går. Jeg synes, vi skal lade det være punktummet. Altså, det er jo det, der lige taler ind i essensen i hele grunden til, at jeg har lavet den her serie. Det er at være positivt og opleve en masse positivt, enten for en selv eller gøre noget positivt for lokalsamfundet. Og nu har du rullet 60 romkugler, mens jeg har nået 4 tvivlsomme romkugler. Så jeg vil bare sige tusind tak, Jens, fordi vi måtte besøge dig her i dag og høre din positive historie. Og til jer derude, så vil jeg bare sige, at vi ses jo den sidste lørdag i marts i et nyt afsnit af Positiv Lokalhjem. Tak fordi I kiggede med.